Velkommen til Blomsterhjørnet. Vi søger ny medarbejder på en 20-25 timer. Vi har forskellige arbejdsstationer, som du skal kunne udfylde, og dem vil vi gerne præsentere dig for nu. Hej. Her har vi en af stationerne, og der står Vicky. Hun er i gang med at lave en buket, og dem skal vi have lavet mange af i løbet af en dag, og det er en af de ting, som vi forventer, at du også kan. Her har vi så Christina. Hun står ved en af de andre stationer, hvor vi laver al vores beplantning. Og det er uanset, om det er indendørs beplantning eller udendørs beplantning. Og det er også en af de ting, vi forventer, at du vil kan sætte sammen både indendørs og udendørs beplantning. Her har vi så den tredje station. Der står Arne klar med at binde tørret buketter. Vi har lige lavet en helt ny afdeling med tørre ting og sager, så det er blevet rigtig, rigtig spændende. Så det er også en af de ting, du vil komme til at arbejde med. Det her det er også en af vores stationer, hvor vi skal have fyldt op ude. Det er vores blomstergarage, som vi også kalder lidt blomster efter luk. Vi holder åben herude fra 6 morgen til 22 aften, og så kan kunderne komme forbi og tage en lille blomst med, eller en lille figur, eller en kurv, eller noget. Og bliver man tørstig undervejs, så er der også mulighed for at købe en kold øl, eller en most. Så det er også en af de ting, du skal kunne udfylde. Skal du være vores nye kollega, så forventer vi, at du er glad og fuld af godt humør og sprudlende. Fordi selvom vi har virket rigtig, rigtig alvorligt nu her, så er det fordi, vi ikke er så gode venner med det her kamera. Men der er liv i butikken, og der er fis og ballade. Så er det lige noget for dig, så send en ansøgning til blomsterhjørnet@gitteborg.dk eller kom ind forbi med en ansøgning.